Sangen Alene kom efter et ret stort brud, jeg havde med en kæreste på et tidspunkt. Jeg lærte for alvor alenefølelsen at kende og blev på mange måder lidt mere voksen menneske bagefter. Det giver slet ingen mening at blive ved med at savne dig. Ensomheden den kan godt føles som en kniv, der skærer sig ind i sjælen, og den er meget svær at få kontrol over i virkeligheden. Men man overlever det jo. Når man bliver alene. Vi kender selvfølgelig alle følelsen af at være alene, men det er ikke altid en negativ følelse, tænker jeg. Fordi når man er alene, så skal man ikke passe ind eller leve op til andres forventninger, så er man på mange måder fri, og man kan fordybe sig indad. Sangen slutter med et brag af et dansebeat, fordi samtidig så bliver man jo sådan desperat og restløs af at være alene. Ja, man kan få lyst til at sådan starte forfra på en eller anden måde, ikke? Men man lærer også et nyt kapitel at kende, man lærer sig selv at kende, og det er sangens budskab, om man vil.